Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne støvle fra Angolus. Her er fat i en super flot vinterstøvle, der er lavet den her flotte konjakfarve. Skinnet er sådan lidt råt i skinnet, så den er sådan rigtig lækker. Den sidder flot til op ad foden og laver på en lidt smallere list end den normale brede Angolus. Så den sidder altså pænt til. Lynlås her på indersiden, og indvendigt kan vi se, at der er rigtig uld, og det er der altså hele vejen ned i støvlen. Så det er altså en støvle, man kan holde varmen i. Så er der sat rågummisåler ned under på en god kile, så den er ekstra tyk, så den er dejlig blød og fleksibel at gå på. Det er en god idé lige at imprænere støvlen inden brug, og så vil jeg ellers bruge læderbalsam til den, for den bliver ved med at være lækker brun og uden ridser. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig, eller kig forbi.